Åh, oh, det blæser godt, hva'? Ja. Det er koldt. Ja, det er lidt koldt, men de er faktisk slået bedre hver morgen, Sofia. Hvor er det mors dag? Yeah. Skal vi gå og kigge på legehuset? Okay. Det nye legehus. Kan vi lege det, der med bolden? Måske. Hvad var det? Hvorhen? Den er inde. Ikke se deroppe, det er der, den er. Åh, ja. Tror du ikke, det er en brumbas? Jeg tror, det er en brumbas. Nej, det er sådan. Jo, nej, jeg tror, det er en brumbas. Kan se? Det ligner en lille babybrumbas. Ej, det er også en babybrumbas. Skal vi hjælpe den ned? Det kommer moren og skælder dig ud. Skal vi hjælpe den ned? Mor, nå, det er en lille baby. Jeg skal lige zoome ind på den. Mor, den er lige ved at falde ned. Mor. Okay, fjerne mig. Ej, den vender fra gården. Den var der. Der er så i live. Ja. Vender du den op? Den bliver mest... Åh, Sofia vil bare hjælpe dig. Redder du den, Sofia? Hvor er den, Sofia? Kom op. Ej, du redder den. Sofia. Lad os begynde. Jeg skal se. Det, er det en vips? Ja. Nej, det er en brumbas. Det nu er lidt i tvivl. Det er også. Om det er en lille brumbasong. Ej, det er en brumbas, tror jeg. Den er sød. Nej, I skal ikke over til den. I skal ikke spise den. Nej, Milla. Jeg er bange for, at Milla vil spise den, Sofia. Jeg er bange for, at edderkopper der er nye. Og hvad er det, der skal ske kl. 14 i dag? I dag? Nå, vi skal lige spille med fansene. Ja, prøv at stå helt stille. Det betyder, at I går live kl. 14 med far og Malle inde på YouTube. Og mig. Og dig inde på YouTube, Sanneville Family Gaming. Så skynd jer ind og abonner på YouTube, Sanneville Family Gaming, for kl. 14, altså kl. 2. I eftermiddag går Thomas og pigerne live, og jeg kigger selvfølgelig også ind og siger hej. Og jeg ved, der allerede sidder nogen og venter, Sofia. Ja. Der sad vist allerede omkring 23 børn og ventede på, at vi går live. Ja. Så det bliver sjovt. Det gør det altså. Skal vi ikke gå ind og lave lidt kreativt? Jeg synes, det er lidt koldt i dag. Jeg har endda vinterjakken på, men jeg synes faktisk stadigvæk, det er en lille smule koldt i dag, Sofia, selvom solen skinner. Okay, kom her. Så er vi gået ind, og hvad er du i gang med, Sofia? Ikke noget. Nå. Men jeg tænker, at vi skal lave en gave til Mads fødselsdag. Ja, hvad tænker du på? Kig lige på mig. Du sidder nemlig tæt på kameraet. Hvad tænker du sådan på? Bare et eller andet. Nå ja, du har ikke pakket din gave ind til Malles fødselsdag. Nej, jeg mener, vi kan lave noget. Åh, jeg laver en helt anden gave. Ja, som for to. Den er med på. Må jeg lige se, hvad du har på din trøje? Sejt, hva' skal jeg? Ja. Ja, men det kan vi godt. Hvad skal vi... Det er det, der er problemet. Er du ikke ved det? Ja. Jeg kan jo lave en sparegris til hende. En sparegris? Det var da en god idé. Jeg klager lige så stort med den her flotte farve. Nej, men den bliver sådan grøn, på en masse yndlingsfarve grøn. Ej, god idé, Sofia. Jeg finder lige en flot grøn. Mm. Men mor, jeg tænker på, skal den være rund eller noget som sparegris? Ja, eller du går form den som en lille grøn gris. Altså ikke fordi Malle er en gris. Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Nå, nej, en gris er også lyserød. Jeg har du? Hvorhen? Nå, det er ved fjernsynet. Åh ja, der har du den gris, du fik af din onkel Lause, tror jeg det var, til din dåb. Nå. Okay. Men hvad kan man lave? Mor, jeg har jo sagt det. En spargris. Jamen, skal den ikke formes som noget, Sofia? Ja, men mor, den kan jeg i gang med. Okay. Okay, så ja, altså, jeg må godt lave sådan en rund kugle til. Okay. Og så laver jeg et hul. Ja, og nogle gange, så bruger man jo også bare fantasien undervejs. Så finder man bare ud af, hvad det skal være. Altså, jeg bruger den hele. Må jeg være med?
Ja, du kan lave din egen sparkage. Nej, jeg skal lave din sammen med dig. Nej, du skal lave. Nå. Du skal lave din egen. Men så vil jeg gerne have det her. Det var vist dit. Det er det, jeg bruger. Okay. Jeg vil gerne have lyserød eller lilla. Der er alle farver. Lyserød eller lilla? Altså, den her lilla, men der er ikke så meget i, så det der. Jeg skal nok have meget. Her, der er to bøtter af det samme lille. Oh, thank you so much. Ej, du skal nok lade være til engelsk. Jeg skal se. Altså, den her, den ville være meget flot, hvis jeg havde noget mere end. Er det vildt? Så, ja. Ej, det føles altså virkelig godt, det her klæde. Jeg var faktisk slet ikke klar over, at det fandtes, før der kom en sød pige. Kan du huske en fan af Magikon med klæde? Jeg har nogle par stykker. Den her. Den vil jeg også bruge. Den her. Wow, den her, flot. Den. Skal jeg lige åbne dem, så du bedre kan se dem? Ja, men altså, jeg synes bare, synes faktisk, det føles bedre. Og det er altså ikke reklame, det her. Det føles bare virkelig godt. Sofie, du har også rigtig meget klæde, du har. Det kan du takke hende med søde fan Amalie for. Ja, der er sådan lidt rød i den her. Ja. Tak, Amalie. Du kan nok se, at pigerne har så meget glæde af det klæde, du kom med. To gange endda var du ude med klæde, og tusind tak. Det glemmer vi aldrig. Og Sofie er heldigvis stadigvæk meget tilbage, som jeg faktisk troede, hun var ved at løbe tør, fordi hun har faktisk lavet rigtig mange figurer. Men hun er stadig meget tilbage, heldigvis. Og det er sjovt at lege med. Ja. Så, en af de her folk kan vælge, eller den lille. Ja, jeg tror faktisk, jeg skal lave nu. Er jeg nok ikke så kreativ som dig, Sofia? Nej. Vi skal jo nå at tørre. Altså, prøv lige at se, hvad Sofia laver. Så noget kan jeg jo slet ikke finde ud af. Wow, en fantasi. Hvad er det her? Det er der, hun viser, jeg laver hos Nadia. Nå, de er også fine. Jamen, det er med sådan nogle agtige kugler i. Nå, jeg prøver lige at finde ud af, hvad jeg skal lave her. Så hører jeg den her flad. Nu vælger jeg den anden halvdel. Så jeg skal lægge den flad, og så tager jeg dem sammen. Ej, jeg tror, jeg skal skrive Amalie på mit. Mor, det skal du gøre, når den er tør. Nå. Altså, hvis du blander det sammen, så bliver det jo bare det samme. Nå, for søren. Jeg tror også, jeg vælger en af det her, hvis du ikke vælger en af dem, jeg gerne vil have. Jeg skal lige tænke lidt. Jeg lader den lige optage os imens, Sofia. Okay. Kan vi ikke lige sætte den her? Ja, det kan vi godt. Så kan du se os begge to, hvis du kommer lidt tættere på. Så skal vi lave det her lidt. Okay, du skal altså, jeg tror bare, Sofia, jeg prøver at lave en skål. Jamen, der er nogle af de der lyserøde farver, det skal jeg. Jeg tror, jeg prøver at lave en skål mor, til Mølle. Mor, kan du lige putte prop på en skål? Så tør du hurtigt ud? Nej, det gør jeg. Men skal jeg putte låg på? Ja. Okay. Det tager sådan 4 dage eller sådan noget, før det tørrer. Nå. Det var det jeg der. Tror, en skål skal jeg lave til Mølle. Ej, vi skal ikke sige tøjt. Men far og Malle er ved at gøre klar til, de skal live. Jeg skal da også live. Du glemmer ikke så mig. Undskyld. Du skal med live om lidt klokken 2. Jeg ved ikke, hvad klokken er nu. Du har ikke noget ur hen. Vi skal da købe dit ur til din værelse. Jeg har et ur. Hvad er klokken? Den er 1. Om en time skal du live. Så skal vi snart slutte den her video af, jo. Så skal du ind på fars kanal, gamingkanalen med Malle. Og jeg kommer også lige og siger hej til jer. Så I skal da lige ind og abonnere på gamingkanalen. Der sker altid så meget sjovt på gamingkanalen. Og jeg synes, det er fedt, at Thomas går live og spiller med jer. Og ja. Det synes jeg også er fedt. Jeg synes også, at I må meget gerne også abonnere på min kanal, Hyggehjørnet. Fordi der sker også noget næsten hver dag. Og jeg er lige ved at runde 10.000 abonnenter. Det er ikke så sjovt som gaming. Nej, men de voksne synes nok, Hyggehjørnet er sjovt. Ja, det synes jeg. Kan jo være nogle voksne, der også er med her på Samuel Family. Og når jeg runder 10.000 abonnenter, det gør jeg lige om lidt på game med Sandville Families Hyggehjørne. Jeg tror, jeg mangler 9.500. Jeg mangler vist 500 eller sådan noget. Så sætter jeg præmier på højkant, og jeg har allerede masser af fed præmier. Fed præmier? Ja, i hvert fald en fed præmie lidt til nu. Fed præmie? Ja, det betyder, det er en rigtig, rigtig lækker præmie, man kan vinde. Lækker? Rigtig lækker. Jeg har den selv i miniformat. Det er jo mange gange det, man selv synes, der er lækkert. Det kan man også godt lide give til andre, ikke? Se min skål. Nu har jeg lavet sådan en og sådan en. Og så skal den her ind i skålen. Jeg prøver at lave en rigtig flot skål til mig. Jeg synes, det går meget godt med en sparkøjs her. Jeg synes faktisk, det er sjovt at lege med, Sofia. Jeg kan også godt lide, at vi har kvalitetstid sammen her.
Ej, nu ligner det bare en kop, jeg har lavet. Og vi hygger os. Og det ligner en kop, jeg har lavet. Ej, den er da fin. Det er ikke en kop, jeg skulle lave. Ej, det ved jeg godt, men den er fin bare, men jeg. Hvorfor gør du nu det der? Jeg kan bruge det til, så hun kan lade putte blyanter i. Jo. Ja, jeg er ved at lave sådan en sko, så hun kan ringe og... Ja, og jeg laver en skål, hvor hun kan have blyanter i. Mm. Jeg skal lige se, om den kan stå. Jeg tror bare, min... Ej, skal du også lave en skål? Mor. Would you wanna be din mor? Mor, nej, det er så, hun kan have blyanter i. Hør nu efter. Nå, jeg mener, om jeg bare sådan en lidt fladere sko. Hey. Så. Ej, den er flot. Jeg synes, den der sådan... Du skal altså lige vise de søde følger den. Min ser sådan her ud til videre. Wow. Der er sådan nogle flotte ting, vi får lavet til Malle. Men Sofia, skal jeg ikke tage den her i bunden? God idé. Det er rigtig, rigtig flot. Og det er hyggeligt at sidde hjemme på Sofias værelse. Og jeg synes, det er en god idé, at vi fandt ud af at sætte kameraet sammen. Så vi kan vise begge to, hvad vi laver. Jeg tror, at den er mega flot blå. Åh, den er også flot. Det er den. Jeg skal ikke have så meget af den her, Sofia. Jeg skal kun have lidt af den her. Okay, så tag lidt. Og det er faktisk en flot skål. Ja, tak. Og det er første gang, jeg laver med klæde, Sofia. Næsten. Jeg prøver at mærke det, når I har leget med det, men jeg tror ikke sådan, jeg selv har leget. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, så jeg leger lidt med det, mens jeg tænker. Men jeg synes faktisk, vi har nogle flotte gaver, jeg fik lavet til Malle. Fik du vist rigtigt din skål? Ja. Wow, nu skal du bare se min. Ej, jeg tror bare, jeg laver en sparkvis nu. Det er flot. Tak, Sofia. Og så... Skriver du et A? Her, ja, det tager jeg lidt før. Og så et stort A. Her. Og du kan stadig godt skrive, så skal du... Kan man? Ja, du kan... Ej, fedt. Må jeg skrive det? Nej, jeg ved. Det var mig, der havde lavet den, Sofia. Jeg tror... jeg tror, jeg vil lave en sparkgris til. Den skal godt nok ikke være så stor. Til Malle. Fra hvem? Mor, det er... Fra hendes elskede mor. Fra... Mommy. Mommy. Hun siger nok, oh my god. Når hun åbner den. Eller ser den. Jeg har da også lidt sagt, oh my god. Og hjerte. Så. Ej, jeg er ret stolt af den, Sofia. Er den ikke okay? Altså, måske ikke sådan lige, som det, man køber, men... Det er da fint, man. Jeg synes faktisk, den blev okay. Så. Ej, jeg ved ikke, hvad det er, jeg laver. Der står til Malle fra mor. Man kan ikke se det. Det er en skål. Og Sofias var lidt også her. Var det okay, jeg slår en skål? Også flot. Ja, selvfølgelig. Og nu tror jeg faktisk, vi slutter af her fra Sofias værelse, fordi Sofia skal lege flere om lidt. Så skynd jer at hoppe videre over på YouTube, Salmille Family Gaming. Vi ses kl. 2 derovre. Lige om lidt, om en time. Det er